at sætte deres gavn, der kom med fisk ind på første dag. Men når de kommer tilbage dagen efter, er der skidt noget. Næste er der også ret, det kan de se, men der er simpelthen bare spist i de fisk, der sidder. Og når der er gået 2-3 dage, så kan de lige så godt flytte, fordi selvom der er fisk, de kan se fisk på deres æbolodder.